Hej, mit navn er Søren Klærke. Jeg er havearkitekt ved Planteshop.dk. Her har vi finen, som står på en østvendt væg, og den klarer sig fortrinligt. Og klippes hele tiden ind til spaljet, igen stolvejene, der er sat op på væggen. Det skal lige siges, at finen sætter en del frugter her sidst på året. De bliver kastet af i løbet af vinteren, de bliver ikke til noget. Men de tidlige forår, der sætter den nye frugter ud i spidserne, og de modner hen over sommeren, hen i august. Og ja, denne fine har givet et fantastisk udbytte. Dejlig, dejlig, dejlig busk. Kunne du bruge videoen her til noget, er du velkommen til at give os et like på Facebook, og selvfølgelig også til at dele videoen. Har du set videoen på YouTube, er du velkommen til at kigge ind til os på planteshop.dk.